Hej og velkommen til release af Epic nummer 1, som omhandler Live data test. kontrol af komponenter, at det virker, live data test. Vi har et rullefelt, der kører her. Her på der har vi en stor motor, som lige nu kan drive rullefeltet rundt. Der sidder en momentsensor her. Hvis du kommer herover måske lige filmer. Der sidder en momentsensor der. Og hernede der sidder der en sensor til at registrere omdrejninger. Og det vil vi godt lige vise, at vi har fået op at køre. Så hvis vi lige sætter noget power på PLC. Ja, det er super. Ja. Vi har herovre der har vi VFD'en til at styre motoren. Og vi har vores HMI-skærm, hvor vi styrer det fra, og så har vi PLC'en, som kører alt det smarte. Du kan bare pause videoen, det kommer til at tage lidt tid. Yes, og den starter man så. Man skal lige i gang. Her har vi så vores midlertidige homescreen. Vi skal lige lave en lidt bedre. Men så har vi en her, der hedder systemtest. Den vælger man. Og så her har vi en hel masse advarsler. Du må ikke bruge den her, hvis du ikke er autoriseret, og du egentlig erklærer, at det her er det bedre ansvar. Og så det skal man lige trykke accept for. Og så har man lige et sikkerhedstjek, man skal udføre. Og det er sådan, at bare kan den rotere ordentligt. Der er ikke noget, der hindrer. Der ikke er nogen ledninger, der går foran. Nej, der er ikke noget, der kabler alle isoleringer, som det skal være og sådan. Og så til sidst, så har vi lige en dobbelttjek på, at vi har noget brugerautorisation. Hvor sådan er den i gang. Men ja, så har vi en kode hver. Og lille trade secret, I må lige få vores... Jeg holder lige hånden over. Det bum bum. Men ja, vi er på nu, vi er logget på, og alting er godkendt. Og så har vi så her vores hovedmenu. Og her kan vi så se vores sensorværdier. Her har vi omdrejninger. Eller lige nu der er det så bare kliks. Altså hver eneste gang der sidder 8 møtrikker i den lille skive der. Og så tæller den op for hver møtrik, det skal vi bare lige ændre. Men ellers så har vi vores sikkerhedsgodkendelse lidt fra før. Og så har vi hastighed herover, som vi kan... Det skal ikke være et IO-felt. Det skal bare være udgang. Ja. Men anyways. Men ja, så er det egentlig bare at trykke acceptere. Jeg er sikker, at den er godkendt. Og så vil jeg så lige vil påvise, at vi kan gøre alt, hvad vi vil. Og den vil ikke rigtig teste noget, medmindre vi starter testen. Den er mindst. Ja. Der sker ingenting. Vi måler ingenting. Der sker ingenting, nej. Og så kan vi se, at hvis vi trykker påbegynde test, så er det nu her, hvor vi kan begynde at se noget. Hvis vi lige viser, at han også ruller. Yes. Det er lige lidt ustabilt, når man gør det med hænderne med RPM, men hvis man også her kigger på den nederste, så kan vi måle momentet, så hvis jeg lige vrider lidt i aksen, så kan man se, at momentet det stiger deropad. Yes. Og så har vi hernede med noget motorstyring, og så kan vi se her, at motoren den kører ikke lige nu. Skal du lige... Ja. Men så kan vi se, så kan vi vælge en hastighed her. Lad os bare sætte den op til 50 til at starte med. Og godt se, motoren den kører ikke lige nu. Det er først, når vi trykker start motor. Ja, der så begynder at ske noget. Så sikkerheden der, den er i orden. Og så med hensyn til vores fejlmarken, så har vi cirka, at den står og svinger mellem 56 i øjeblikket lige nu, og den skulle være på 50. Og så kan vi sætte den op her på... Ja. Jeg skruer op til 200. Så er det på 200. Og så kan du se, at det er samme fejlmarken. Du kan godt lige prøve at filme med aksen, hvis man filmer her på siden af. Ja. Det var noget af det, vi har snakket om, at det hele det er sådan lige lidt ustabilt. Så tager jeg lige under. Aksen den kører frem og tilbage sådan der. Og her kan man se det. Op og ned og op og ned. Og hele motoren derude. Wup, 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 wup. Så det kører lige lidt ustabilt mekanisk. Men udover det, så alt det her. Fordi det viste er, at så bimler bamler er foran. Ja, pause. Ja, og så her til sidst, så kan man så sige, at man bare kan stoppe motoren her. Og hvis vi så gerne vil have nulstillet vores test her, så kan vi afslutte den. Og så skulle man jo gerne kunne
få det hele over på en CSV-fil til sidst.